hvad skulle det være? Jeg vil godt bede om 4 tillægges. Ja, så gerne. Det er fordi, det er vores første dag i dag, fordi at Camilla hun var syg, og så nu er vi bare helt alene, og det er vores første dag begge to. Jamen altså, det er fordi, vi er nye, det er vores første dag, Camilla hun er syg. Ja. Ja, så gerne. Hvad nummer har til Birkes? Har de ikke nummer 7? Nej, for det er rosenbrød jo. Gud, hvad gør vi? Hvad gør vi? Nej, hvad gør vi? Hvad gør vi? Nej, hvad gør vi? Hvad gør vi? Ring til Camilla. Ja. Hej. Hej Camilla, hvordan går det? Ej, helt ærligt, hvor er det synd. Men Camilla, det er fordi, der er en, der gerne vil købe nogle tebirkes, og hvad nummer har de? Okay. Hej. Det er nummer 11. Okay, nummer 11. Det bliver 9,5. For 4 tebirkes? Nej, hvad gør vi? Hvad gør vi? Hvad gør vi? Hvad gør vi? Hjem til Camilla. Ja. Hej Camilla, det er altså mig igen. Ved du hvad, han skal altså have 4, og hvad gør vi så? Okay. Du skal sige gange 4. Ja, så gerne. Det bliver 38 kroner lige ud. Og så en liter mælk, en liter ymer og politikken.